Jeg vil nu tale om klumpfornemmelse i halsen, også kendt som globulus. Det er en almindelig følelse af, at der er noget, der sidder fast i halsen, selvom der ikke er noget fysisk forhindring. Selvom det kan være meget ubehageligt, er det sjældent tegn på noget alvorligt. Klumpfornemmelsen kan være forbundet med en række faktorer, herunder stress, muskelspændinger, syrereflux eller irritation af slimhinden i halsen. Det kan føles som en klump, stramhed eller trykken i halsen, og det kan komme og gå i løbet af dagen. Det er vigtigt at forstå, at dette oftest ikke skyldes en fysisk blokering, men snarere en følsomhed eller spænding i halsmuskulaturen. Stress kan føre til, at musklerne i halsen spændes, hvilket kan udløse en klumpfornemmelse. Reflux, også kaldt for laryngofaryngal reflux, hvor mavesyren stiger op i halsen, kan irritere slimhinden og skabe en følelse af klump i halsen, selv uden klassiske refluxsymptomer som sure opstød og halsbrand. Se særskilt video omkring dette. Muskelspændinger, stramme muskler i halsen og nakken, kan give fornemmelse af, at der sidder en klump i halsen. Dårlige vaner, såsom hyppig rømning eller hosten, kan irritere halsen og forværre fornemmelsen. Jeg vil nu gennemgå nogle udløsere, som kan forværre klumpfornemmelsen. Undgå fødevarer og drikke, der kan forværre reflux, som stærkt krydret mad, fedtholdige fødevarer, kaffe, alkohol og syreholdige drikke. Prøv at spise mindre måltider og undgå at spise sent om aftenen. Undgå hyppig rømning, som er en meget hyppig årsag til klumpfornemmelse. Et godt råd er at have en flaske vand eller flaske i nærheden, og hver gang at man føler, at der sidder noget i halsen, man har brug for at rømme, så tag en slurk vand for at overdøve rømmetrængen og eventuelt synke noget af det slim væk, som skulle sidde i halsen. Undgå hosten og hakken, som kan irritere slimhinderne i halsen. Du bør søge din læge, hvis klumpfornemmelsen i halsen fortsætter eller bliver værre, især hvis du også oplever smerter, synkebesvær, vægttab eller andre usædvanlige symptomer. Globulus kan være en vedvarende og frustrerende tilstand, men med de rette øvelser og tiltag kan du oftest reducere symptomerne betydeligt. Hvis du er i tvivl, bør du konsultere din læge eller en øre-næse-hals-læge.